Hej til jer. Her er lige en hurtig repetition af, hvordan vi arbejder med observationer i intervaller, hvis I skulle få brug for det i forhold til jeres kommende undersøgelser. Der er specielt fokus, eller jeg har specielt fokus på, hvordan vi beregner gennemsnittet af de her observationer og hyppigheder, når vi arbejder med intervaller, fordi det er jo en smule anderledes. Andre ting vil jeg gå meget hurtigt over, for vi har arbejdet med det før. Hvis I nu tænker, det kan jeg simpelthen ikke lige huske, så tal lige med jeres makker eller gruppe, eller gå tilbage og se nogle tidligere videoer fra da vi arbejdede med statistik. Det her eksempel er nogle drenge, der skal på skiferie, og de skal have lejet ski. Og hvor lange ski skal være bestemmes efter hvor høj man er. Så det arbejder de lige lidt med. Alle drengenes højde er noteret herovre. Lige nu står de rigtig pænt i rækkefølge med den mindste øverst og den største nederst. De stod ikke sådan, da jeg fandt dem, men I kan godt huske lige det her med, at man kan gå ind, og skulle jeg markere hele vejen ned, men nu viser jeg det bare hurtigt. Højre klikke, gå ind og skrive sorter, sorter fra mindst til øverst, så fik jeg dem sat i en pæn nummer. Og mine intervaller, de skulle jo være på 5 cm, fra 155 til 160, fra 160 til 165, og så videre hele vejen ned. I mit første interval fra 155 til 160 har jeg optalt, at der kun er én observation. Der er også kun én observation i det næste interval. Der er 2 observationer i det tredje interval, og så er der 10 og 22, 15, 12 og 5. De er talt op helt ligesom vi plejer at gøre. Jeg skriver dem lige ind i mit skema. Og 2, og så var det 10, 22, jeg kan huske dem, tror jeg. Tjekker jeg lige. 15, 12 og 5. 15, 12 og 5. Det er hvordan drengenes højde fordeler sig i de her intervaller. Jeg skal lige finde ud af, hvor mange drenge jeg har målt højden på. Gå op i sum heroppe. Det har jeg også gjort mange gange. Der er altså 68 drenge i alt. Det var mine hyppigheder. Så er der mine summerede hyppigheder. Husk det er stort H. Så er jeg lige og laver. Og det er den her med, hvor man lægger hyppighederne sammen. Og så, når jeg nu arbejder i Excel, så trækker jeg det bare ned. Og jeg ved, at jeg har lavet det rigtigt, hvis den sammentælling passer med den sammentælling. For det er jo det samme antal børn, jeg har talt. Eller højder, kan man sige. Min frekvens. Hvor stor en del udgør de enkelte intervaller af alle observationerne. Den der første interval, hvor der er en observation, divideret med antal observationer i alt, og jeg vil gerne have det i procent, så jeg ganger lige med 100. Men jeg skal lige den her E20 er jo de her 68, den skal jeg lige give nogle dollartegn, fordi den skal jo ikke forandre sig. Den skal dividere med 68 hele vejen ned. Det er den heroppe. Så gør vi det bare heroppe. Dollartegn. Sådan. Den hedder så 1,5. Den trækker jeg også bare ned. Så er der min summerede frekvens, ligesom før, med hyppighederne. Den første kan jeg jo ikke gøre så meget ved. Altså plusses med 0, det er ikke så interessant. Den. Og så kan jeg gå ind og trække. Husk at jeg ikke skal trække fra den øverste, men nummer 2. Og det er så 100%. Og det skulle den jo også gerne give, fordi at det igen summerede dem alle sammen. Så kommer vi hertil. Intervalmidtpunktet. Det skal jeg jo bruge til at beregne mit gennemsnit med. Fordi at jeg har jo ikke kun én
bestemt observation. Jeg har observationer fra 155 cm til 160 cm i det første interval. Det vil sige, at mit intervalmidtpunkt er egentlig et gennemsnit af det interval, jeg har der. Det vil sige, at jeg kunne beregne den ved at sige, det er min 160 plus min 155 divideret med 2. Og det er jo ikke godt nok. Så det vil være 157. Jeg kan også gå ind og sige, jeg ved jo, at mit interval er 5. Og halvdelen af 5, det er 2,5, og det skal jeg så lægge til der. Sådan, det kunne jeg også gøre til 162,5. Og så kan jeg sige 167,5. Så burde jeg jo kunne trække dem her, hvis de synes, de har lyst til det. Så stiger den 2,5 hver gang. Og det er jo fordi, jeg kører med helt ens intervaller hele vejen ned. Og jeg kan se, at den passer. 190 plus 2,5 giver 192,5. Så skal jeg beregne. Jeg skal finde ud af, hvad. Altså lige nu betyder det her intervalmidtpunkt, at jeg leger, at alle i det her interval er 157,5 cm. Og i det her interval er de 162,5 i gennemsnit. Og hernede er de 167,5 i gennemsnit. Men dem er der jo lige pludselig 2 af. Så jeg skal lige ind og have ganget min interval midtpunkter op. Så jeg siger den der er 1 i det her interval, som er 157,5. Der er 1 i det her interval, som er 162. Og så er der den her, der har jeg 2 i det her interval, som er 167,5 cm i gennemsnit. Jeg kan også bare trække dem. Det var bare lige for, at I måske kunne huske noget af det, vi havde talt om. Så i alt, i det nederste interval 190 til 195, hvor der er 5 personer, kan man sige, at i alt er de 962 cm høje, sådan cirka. Så beregner jeg lige højden i alt. Hvor meget højde har jeg? Jeg skal dele ud på alle børnene. Jeg har 12.235 cm. Gennemsnittet hernede. Antal børn, jeg har. I gennemsnit er børnene altså lige knap 1,80 meter. De er 1,79,9. Hernede har jeg lige skrevet, husk de her firkantede parenteser, som vi kalder klammer. Der bruger vi alt-knappen på vores computer plus parentes. Og så også lige skrevet, husk sæt dine data i rækkefølge ved at markere, højre klikke og vælge sorter. Det er jeg startet med at vise. Skulle vi nu lave et trappediagram over det her? Det gør vi over den summerede frekvens, hvis vi gerne lige vil ind og kigge lidt på, hvordan ser det egentlig ud med kvartilerne. Jeg går lige ind og markerer min frekvenskolonne. Så går jeg op i indsæt, den kan I desværre ikke se. Og så går jeg ind i, nu går jeg ind i mine anbefalede diagrammer, for jeg ved, at vi har brugt den her før. Så jeg tager mit søjlediagram frem. Så vil jeg gerne have rettet lidt på mine akser. Den her nede er da helt galt, fordi den hedder 1, 2, 3, 4, 5, og den skulle jo gerne være mine observationer, jeg har her. Kan I huske, jeg arbejdede med det? Højre klikker, gå ind og markere mine data. Så er det den her vandrette akse, der hedder kategori, som jeg lige skal have rettet. Jeg vil rigtig gerne lige have dem her ind i stedet for at putte dem lige i postkassen.
Jeg kunne jo også godt lige give mit diagram en, det blev lidt stort det hele, summeret frekvens, så kan vi kalde den, og så skriver jeg OK. Det pyntede jo gevaldigt. Men den her op vil jeg egentlig også gerne have lavet lidt om, hvis det var, at jeg skulle bruge det i forhold til mine kvartiler. Så jeg går ind og højre klikker på min y-akse og formaterer, trykker på formater, og maksimum, jeg vil egentlig bare gerne have 100. Og så er det jo en god idé at skifte den her overordnede enhed til 25, fordi så er det til at se kvartilerne. Sådan. Og så var det jo trappediagram, jeg skulle lave, og det her det er jo en søjle. Så var det, at jeg lige går ind og markerer mine søjler, og så får jeg den her mellemrumsbredde frem, som jeg lige gør til 0, og så har jeg min trappe. Lidt større, så man lige kunne se. Så kan jeg gå ind og aflæse mine kvartiler her. 25, 50 og 75, første, anden og tredje. Det her var bare lige en lille hurtig, gør lidt mindre, så vi får et større overblik. Måske. Det kan lade sig gøre. Flytter det lige. Sådan. Så har I hvert fald lige fået en hurtig repetition af, hvordan vi har arbejdet med grupperede observationer, og hvordan vi kan lave trappediagram. Bliv opmærksom på, at der er noget, der hedder kvartilsæt, som I måske også kan bruge i jeres undersøgelse. Jeg lægger også lige en lille film ind omkring boxplot. Den laver vi i GeoGebra. God fornøjelse.